4 år for at lære at børste tænder og gå til tandlæge. I må da være sindssygt. Halvandet år senere, det her, det er det mest komplekse, jeg nogensinde har været til. Sagt af den samme person. Det rammer meget godt det spektrum, som vi arbejder indenfor, når vi snakker om det her med ord og sundhed på et sted. Enten tænker man, det løser nemt. Quick fix. Det er meget hurtigt klaret det her. Det er bare et spørgsmål om at noget viden eller andet. Og så er der en anden yderlighed, der siger, giv nu op. Giv nu op. I kan det ikke. Jo, det kan sgu. Det tror jeg på. Og det er derfor, vi starter det her projekt, og det er det, vi skal leve med i dag, hvad det er, vi har fundet af det her projekt. Så velkommen til, og jeg er glad for at se. Og så lige stolt. Det er rigtig godt, det er jeg sikker på. Programmet er lidt, at først så er der lige nogen, der skal sige nogle ting. Det andet er institutleder, som er min chef, siger lidt. Og så siger Louise lidt, som er centerchef. Og så siger Signe også noget, der er formand for Så I siger lidt lige til en start indledningsvis, og så er det ellers de 2 kommuner, Greve først, Højhusvøl først, og så Greve, der kommer på, og så er det også forskere, der siger lidt smule, og så hvad det er, vi har fundet ud af det her projekt. Så det er programmet sådan umiddelbart, så jeg tror bare, jeg er hurtigt. Jeg vil finde videre til dig, Hanne. Tak. Så prøver jeg at se, om jeg bliver ved med at dreje hovedet og gøre sådan her. Det kan jeg håbe på, at jeg kan finde ud af. Tusind tak for jeres invitation til afslutningen af det her projekt. Jeg har været institutleder på Odontologisk Institut på Københavns Universitet siden 2019. Det er faktisk første gang, at jeg oplever, at et forskningsprojekt det bliver fejret med afslutning. Jeg har set rigtig mange projekter, der tager meget lang tid, før de bliver færdige. Og måske næsten andre, som bliver lige afsluttet. Det vil jeg gerne give jer en stor tak for, at I har taget initiativ til det her. Det synes jeg er virkelig godt træk. Men ellers så vil jeg lige holde så en lille indledningsvis tale til jer omkring, hvorfor det her projekt det blev til noget. Og startskuddet på det her projekt, Sund Mund hele livet, det blev faktisk iværksat på et internat, som vi holdt på vores institut på Københavns Universitet tilbage i januar 20. Vi snakkede om, at ordet sundhed og betydning heraf, det var simpelthen usynligt i vores forståelse for sundhed i sådan al almindelighed. Og i hvert fald også i samfundsdebatten. Måske ikke så meget blandt tandlæger, men i hvert fald også i samfundsdebatten. Og især ældres tandsundhed, det blev et meget varmt emne, og det viste sig også at handle om meget mere end tænder. Det handler om værdighed, om livskvalitet og relationer. Og mange af vores ansatte blev faktisk meget berørte den dag, hvor vi kom til at snakke om det her emne. Det var formentlig nok både i en erkendelse af, at det er et emne, vi simpelthen ikke må ignorere, men nok også i erkendelse af, at vi alle sammen bliver ældre og en dag gamle, og også gerne vil behandles med værdighed. Sund Mund hele livet, det er et projekt, der på smukkeste vis viser, hvad der sker, når forskning, praksis og menneskelighed mødes. Når odontologien og humanistisk sundhedsforskning går hånd i hånd. Når universitetet, kommuner, plejepersonaler og borgere skaber viden sammen. Og det er netop dette projekt, som vi har brug for. Et projekt, der ikke bare arbejder for borgerne, men med borgerne. Fra feltarbejde på plejecentre til interviews i borgernes hjem, fra læringsseminarer i kommunerne til udvikling af helt konkrete redskaber og løsninger. Alt sammen med et mål, og det er at sikre, at ældre mennesker, også dem i sårbare situationer, kan have en sund mund hele livet. Værdighed er utvivlsomt vigtig, men når de ældre også har problemer med at spise, og mange faktisk lever med smerter, som går helt ubemærket hen, så er der meget mere end værdighed på spil. Det handler også om
tandskam, om grænser, om tillid, om relationer. Det handler om en ældre borger, der måske siger nej tak til det plejepersonale, der står her i dilemmaet. Skal jeg give noget omsorgspligt, eller skal jeg vise noget respekt? Det er en rigtig svær balance. Så mundsundhed handler ikke kun om tandbørster og fluorid. For når så plejepersonale får viden, støtte og struktur til at prioritere mundplejen, så sker der virkelig noget. Så er det, at tænder og mund, det bliver en del af hverdagsplejen. Og det er et super vigtigt argument for, hvorfor det her projekt er så vigtigt som det er. Vi skal ind og have det som en del af vores hverdagspleje. Det er samskabelse i sin fineste form, I har vist os, og det er sådan veje forandringer, de skabes. Så selvom vi i dag fejrer projektets afslutning, så håber jeg virkelig, at det også er en invitation til at fortsætte og se videre. For arbejde med tandsundhed, livskvalitet og menneskelig værdi, det stopper simpelthen ikke her. Det fortsætter i kommunerne, på plejehjem, i forskning og i alle de møder, hvor mennesker de smiler og bliver mødt af nogen, der forstår, at en sund mund faktisk betyder alt. Tak til alle jer, der har været med, for jeres indsigt, jeres samarbejde og jeres engagement. Tak fordi I har været med til at vise, at tænder og mennesker hænger sammen, og at en sund mund virkelig er for hele livet. Tak. Jeg hedder som sagt Louise Bangsgaard og er centerchef i Greve Kommune. Og jeg er her for også at sige tak for at have lov at være med på den her rejse i Greve Kommune. Jeg er jo som centerchef ret ny, så jeg har desværre ikke haft en fornøjelse af at være med i projektet, men kan forstå, at det i hvert fald har gjort en stor forskel for vores borgere i Greve. Det er sådan, at da vi fik tilbuddet om at være med, så var man i hvert fald ikke i tvivl i Greve om, at det var et vigtigt projekt. Det er jo noget, som jo er en del af vores hverdag, men så er der alligevel ikke altid allerhøjst prioriteret mundsundhed. Så da der var mulighed for os at kunne gøre forskel og være med i noget evidensbaseret, så er det noget af det, som vi i hvert fald i Greve godt kan lide, når der er udviklingsmuligheder. Så derfor var jeg hurtigt til at sige ja. Men det er jo sådan i Greve, at det var ikke alle, der lige kunne være med i hele projektet. Og det er fordi, vi også er i gang med implementering af en større reform. Så vi har 2 plejecentre og 2 hjemmeplejeenheder, som har været med i projektet. Og jeg tror også, Tommy kommer ind på senere og fortæller lidt om, hvad det for nogle effekter, det så har givet i hverdagen. Men den måde, vi greb det an på, det var Plan Study Act. Jeg tror, I alle sammen måske kender den, men det er i hvert fald en god implementeringsmodel, når man ønsker at lave forandring af praksis. Så det er den tilgang, som vi har taget ude i praksis, for at sikre os, at alle medarbejdere og ledere har prioriteret det i hverdagen. Så det var en del af den måde, vi systematisk kunne arbejde det ind i praksis hos de ældre borgere. Ja, så vi har i hvert fald blevet bekræftet i, at det er et enormt vigtigt område, og det er ikke sådan, at for os det er et projekt, der stopper her, selvom det er en afsluttende seance, vi er til her. Det er noget, vi helt sikkert vil arbejde videre med. Som sagt har vi mange flere plejecentre og hjemmeplejegrupper, som skal i gang med også lære af dem, som har gået foran på det her område. Så det er klart noget, vi kommer til at fokusere mere på og prioritere fremadrettet. Tak for det. Stiller mig også lige herom. Mit navn er Signe Helberg, jeg er formand for ældreomsorgsudvalget i Frederiksberg Kommune og valgt for Socialdemokratiet og i fuld valgkamp, så jeg skal gøre det kort. Jeg har det sådan, når vi arbejder politisk med det her område, så, og man har været i
igennem en årrække. Så har man været til rigtig, rigtig mange møder med cheftandlægen, som har stillet alle de der plakater med sukkerknaller og ventetider til børnene, og hvordan er det egentlig, det kører hos os møder, og bekymret sig om, hvordan skolebørnene og de små børnene har det med deres sundhed, og ikke drukket cola i lang tid efter hver møde, fordi det tør man ikke, fordi det var så usundt. Men når vi så bevæger os lidt op i voksenalderen, så sådan fra politisk hold, lokalpolitisk hold, så er det i virkeligheden mest socialområdet, som fylder noget, fordi det her med værdighed og hvordan ens tænder har det, det fylder rigtig, rigtig meget hos dem, som er allermest udsatte, og som vi jo også giver nogle tilbud, og det tror jeg også er mest rørende møder. Jeg har haft i politik, når at der kommer en, som har boet på gaden i mange år, og endelig er noget dertil i sit liv, hvor han eller hun, som er han, har det overskud at gå ned og få noget omsorgstandpleje og få rettet nogle tænder op, som har haft det dårligt siden barndommen. Det er meget, meget rørende. Og ældreområdet, det har været sådan lidt, hvad skal man sige, det har nok ikke haft en stor politiske bevågenhed, og det er jeg rigtig, rigtig glad for, at det har fået nu. Fordi den anden dag, der så sådan en udsendelse omkring hanelefanter, der har 6, elefanter, som har 6 tandsæt, og når man har skiftet det sidste tandsæt, og det er slidt helt ned, så sulter de, og så dør de. Og det er så ligesom cyklusen for elefanter. Og det er ikke fordi, jeg sammenligner vores ældre med nogle dyr overhovedet, men jeg i hvert fald, da jeg hørte om det her projekt første gang, var der ingen tvivl hos mig, og også på Frederiksberg, om at vi selvfølgelig skulle være med. Og jeg tror også, det i hvert fald var en tanke i sådan de politiske kredse med, hvorfor har vi ikke altid gjort sådan i forhold til vores ældre medborgere. Fordi vi ved jo netop, som det også er blevet sagt før, hvor stor betydning tænder har for vores værdighed, men også for vores livskvalitet og risiko for sygdomme og bakterier selvfølgelig. Det ved vi meget mere om, end jeg gør. Men det her med at få den faglige viden med ud, vi har både været i gang med vores døgnrehabilitering på plejehjem og hjemmepleje, og få dem med ud i praksis, sådan så de medarbejdere, der er ansat derude, har fået løftet deres vidensniveau om, hvor vigtigt det her er. Det lyder jo nemmere, end det er, og alle jer, der er samlet her, jeg ved godt, hvor svært det er. Altså, fordi det er virkelig, virkelig en svær opgave at lave sådan nogle kulturforandringer. Og derfor er jeg også rigtig glad for, at vi på Frederiksberg har besluttet, at vi vil holde de her kompetencer ved lige, som vi har fået fra det her forskningsprojekt. Fordi det synes jeg, at det kræver, når vi har så gode resultater. Så derfor har vi inviteret skolen for tandplejestuderende i praktikforløb i vores hjemmepleje og på vores institutioner, sådan så at vores medarbejdere i kommunen de kan få vedligeholdt deres faglige viden, og de tandplejestuderende kan tage vigtige erfaringer med fra deres praktikophold i deres videre uddannelse. Og så er det, at vi vender tilbage til det, men hvorfor har vi ikke altid gjort sådan? Og sådan er det jo med gode projekter, at man tænker efterfølgende. Så fra min side og fra Frederiksbergs side er vi i hvert fald utrolig glade og stolte over det engagement, der er blevet vist i det her hele vejen rundt. Og jeg glæder mig også til at høre mere om, hvordan det er blevet løftet derude. Men jeg vil også bare sige, at politisk har det i hvert fald fået øjnene op for, at det er vigtigt at prioritere fremadrettet. Og hvis vi skal give vores ældre medborgere god livskvalitet, og det er jo vores fineste opgave, i hvert fald når man er formand for området, og give vores ældre medborgere værdighed og god livskvalitet de sidste år, så er det her en meget, meget vigtig parameter. Så tusind tak for, at vi måtte være med. Det sætter vi stor pris på. Her står vi så, at
den på, tror jeg. Ja, som sagt, vi er holdet på Frederiksberg Kommune, og vi vil jo gerne dele vores erfaringer og erkendelse med jer. Ja, det er mange ting, man skal håndtere herude engang. Lige for at tage det skridt tilbage, så som sagt, som også er blevet nævnt, så blev vi kontaktet i 21, og selvom vi ser sådan lidt tvivlråd ud op på billedet, som om vi vil være med til det vil vi rigtig gerne. Og vi ved, at vores det har været meget spændende at blive bekendt med de forskningsmæssige principper, og vi kan se, at her afdækningsfasen der gik straks i gang med, at vores borgere de blev klinisk tandundersøgt, og de blev interviewet, og det gjorde vores ledere og medarbejdere og kollegaer også. Og der fandt vi ret hurtigt ud af, at der var forbedringspotentiale hos os. Så vi gik i gang med at kigge os selv i spejlet, og se op, hvordan var vores tidlige arbejdsgange, og hvad kunne vi have barriere, og hvad kunne vi få idéer til at lave om på det her, som vi var blevet bekendt med. Så vi gik i gang med at afprøve, og vi brugte det af vores forbedringsmodellen, som blev nævnt. Yes. Her kan I lige se aktørerne, Flintholm Plejebolig, Peter, og hjemmeplejen, det er Jeanette, og Frederiksberg Kommunes Strømvalg til Lene, og Lisbeth og så Flintholm. Yes. Og så har vi omsorgstandplejen, som sidder oppe på stolen der, og vores gode kollegaer forskerne. Det var mange mennesker. Men så mange skal der til, når man skal lave forbedringer. Ja, vi er lige nået frem til 4 anbefalinger. Og den første, den kommer her. De er klædt på med viden om konsekvenserne af dårlig mundhygiejne. Og den anden, det er kompetenceudvikling i den daglige mund- og tandpleje. Og så er det vigtigt at kende tegnen på tandskram og tage samtalen. Og det er også vigtigt at styrke det tværfaglige samarbejde. Og det vil vi nu udføre lidt her. Man tror, at mund- og tandsygdom det er bare et spørgsmål om smerte og ubehag. Men der ligger meget mere bag, som vi kan se her. For at nævne underernæring og fald og knoglebrud og øget risiko for lungebetændelse, hjerte-karsygdom og forværring af sukkersyge, for ikke også huske social isolation og nedsat livskvalitet. Så derfor så skal viden om mund- og tandsundhed, den skal bringes ud på grunduddannelse, efteruddannelse og ledelsesfokus. Og det kan jeg jo vide til dig, Jeanette. Værsgo. Jamen, jeg hedder Jeanette, og jeg kommer fra Frederiksberg Kommunes hjemmepleje, og har været en del af det her projekt lige fra starten af. Jeg vil sige, at wow, hvor har vi for meget ud at være med. Det har virkelig givet en øjenåbner for vores medarbejdere, fordi at når vi kører personlig pleje ud i borgernes hjem, så har vi haft fokus på meget andet end borgerne selv. Der blev vi jo meget opmærksomme på, at det var en indsats, som vi virkelig skulle arbejde med. Det her med, at normalt så er den personlige pleje, så sørger vi for, at borgerne ser soigneret ud udenpå, men vi fik faktisk aldrig tid til at kigge på det. Så jeg vil sige, en af de ting, som jeg har meget fokus på, det er, at det er nu blevet en af de første opgaver, vi gør. Når vi kommer til borgerne ud på badeværelset, så børster vi tænderne, så vi sikrer på, at det når vi. Vi skal nok sørge for at få rent på bedre liv. Men en af de ting, vi også fandt ud af, det var jo, at vores personaler de tog det til sig. Men hvordan sikrer vi, at både medarbejderne bliver ved med, at det her det skal være i fokus? Og det gør vi jo selvfølgelig med vores elever. Vi modtager ca. 80 elever om året i hjemmeplejen, social- og sundhedshjælper og social- og sundhedsassistentelever. Og her var det rigtig vigtigt for os, at hvis vi klædte dem på, så vidste vi, de jo rigtig gode til, når de så sammen med deres vejleder og siger, jeg har lige hørt, at man skal huske det her. Så det vi gør i hjemmeplejen, det er, at vi 4 gange om året holder en workshop, hvor at vi inviterer eleverne ned til en halv dag og fortæller om vigtigheden i mund- og tandpleje. Og det er jo fint nok, så kan de komme tilbage til deres gruppe og til deres team og sige, jeg har hørt det her, men så er det måske ikke lige, hvem skal jeg tale lidt om. Så i den forbindelse, så har vi deres vejledere med til den her dag, fordi så har de hørt det samme. Og så ved de, okay, det er det, vi skal støtte op omkring. Så det er i hvert fald en af de indsatser, som vi i hjemmeplejen tager med os, for hele tiden at holde det ajour, at vi sikrer os mund- og tandpleje, det er noget, der bliver talt om på daglig basis. Ja, tak for det. Og vores anden anbefaling, vi fandt
give ordet videre til Benjamin i forhold til at høre, hvordan har I taklet det, hvordan har I arbejdet med det? Ja. Fordi sandheden omkring det her, det er, at det er svært at lave kontaktpleje på den målgruppe, som vi identificerer. Jeg er forstander på et kommunalt plejecenter, og man kan sige, i virkeligheden en fuldstændig manual praksis, som vi alle sammen praktiserer hver dag, at tage for givet. Men i det øjeblik, man flytter ind på et sted som vores, hvor ca. 80% af kognitive udfordringer, så bliver det at lave en fuldstændig banal eller normal opgave, pludselig til en kæmpe stor kompleks opgave. Og jeg vil sige, det første øjelåg, jeg fik som leder, det var virkelig, at vi lavede en screening, og det er dig, Christina, som var med til at lave screening ud hos os, at der var en målgruppe på 37 borgere, og 37 ud af 37 havde tegn på tandkødsblødning. Er man stolt af det som forstander? Det ved jeg ikke, om man nødvendigvis er, men det er i hvert fald en meget tydelig øjelågner for, at det her område er svært. Så det kan man sige, det der så er afgørende var, at vi får vores personale til at have yderligere fokus på det, fordi der er en opgave, som vi tydeligvis ikke fik løst tilstrækkeligt, det må man bare sige. I praksis, der ser det lidt ud. Ja, det er taget ude på Flintholm, og i praksis havde vi nogle forskellige afgørelser for at forbedre, hvordan kommer vi mål med vores beboere, de bliver forprændende plejere herunder jo kommuneplejer. Og nogle af de afgørelser, vi blandt andet havde gang i, det var det her med kurvene, som nogle af basismedarbejderne selv kom på, altså man har midlerne tæt på beboere. Så har vi også, ligesom jeg har nævnt, tandplejestuderende ude i praktik, som gav enormt meget, både for dem og for os. De kom med ny viden. De kom også med et åbent sind, og de var meget ydmyge til opgaven. Jeg tror også, at en stor del af det var, at det tog vores medarbejdere rigtig godt imod, at det her med at komme studerende, og de var åbne overfor at lære, hvor komplekst det er at komme til at præsentere med et andet menneske. Det ikke bare er en opgave, vi skal have af. Så har vi haft en del undervisning for vores omsorgstandpleje, og vi har helt klart også fået meget tættere og bedre samarbejde med omsorgstandplejen. Vi ser meget mere. Vi får tilmeldt flere til omsorgstandplejen. Så har vi snakket meget om det. Tandskam kommer til at høre lidt mere om, at det er jo pludselig et begreb, som voksede frem. Der er ikke noget, der er i tvivl om, hvis man har dårlige ånder, om det betyder i virkeligheden, når man er i en social sammenhæng. Men det her handlede virkelig mere om det der med, at hvis man har dårlig tandstatus, hvad det betyder for den enkelte beboer. Og det viser faktisk også, at vores beboere også i en vis grad lider af tandskam. Og det eksempel, som vi havde hos os, det var, at vi havde en beboer, som fik fjernet alle sine tænder i en periode, hun skulle have nogle nye proteser i virkeligheden. Men og hun havde haft en besøgsstemme, der kom en ung pige hos os hver uge og besøgte hende, og var en del af et fællesskab som besøgsstemme, men i det øjeblik, hun ikke havde sine tænder af mere, så ville hun ikke besøge. Så skulle hun ikke bruge det der mere. Hun havde ikke brug for, at Isabella på 16 år kom forbi mere, fordi hun så ikke ud, som hun varede. Og i virkeligheden er det en ny øjenåbning for os, der med at vide. Der er nogle fortællinger her, der er nogle oplevelser, som vi faktisk ikke har øje på, men som er en utrolig vigtig del af vores hverdag med fokus på værdighed. Og det vi så også har fundet ud af, det er, at det skal jo styrke. Ja. Det som vi også har fundet ud af, det er, at vi skal styrke et tværfagligt samarbejde. Fordi mund- og tandpleje, det er jo kun tandplejens ansvar. Det er vores fælles, og det har vi virkelig fundet ud af, at vi skal med ind, når tandplejen er inde, og vi skal høre deres anbefalinger og erfaringer. Og vi skal også ud i plejen arbejde med dig tættere sammen tværfagligt. Og det kan du fortælle mig mere om det. Det kan jeg i hvert fald. Jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Frederiksberg Kommunes støjendannelsesag, som er der, hvor man i Frederiksberg Kommune har midlertidig plads. Det vil sige, at vi har borgere på midlertidigt ophold, som omkring en uges tid i gennemsnit, så kommer vi videre enten ude på rejse eller ude af hjemmeplejen. Og det er ret hurtigt at finde ud af hos os, da vi begyndte at arbejde med det her, det var, at det her med hjælp til tand- og mundpleje, det ofte var noget, som foregik afhængig af, hvad den enkelte medarbejder ligesom vidste, og i øvrigt prioriterede, hvordan de prioriterede området. Det var sjældent noget, vi talte særlig meget med hinanden om, når vi havde møder, og det var heller ikke noget, vi særligt ofte dokumenterede i vores dokumentationssystem. Men det er slet ikke noget, vi havde fokus på vores tværfaglige samarbejde. Så den måde, vi ligesom gik til det på, det var, at vi
også selvfølgelig, som de andre arbejder med at øge vores medarbejderes viden og kompetenceniveau. Og så fandt vi ud af, at hos os var det ligesom vigtigt, at det boede i samarbejde mellem plejepersonale og vores ergoterapeuter. Så nu er det noget, der indgår systematisk i vores ergoterapeuters vurdering af, at borgerne har behov for hjælp til, og hvordan vi skal arbejde med den rehabiliterende tankegang i forhold til det. Vi fandt også ud af, at det var vigtigt, at vi arbejdede med, hvordan vi dokumenterede det systematisk, i virkeligheden på tværs af enhederne i kommunen. Det har vi hos os lavet en guide til, fordi så står det de rigtige steder, og så står det også de rigtige steder, når borgerne kommer ud, og nogle andre skal overtage plejen. Vi har også arbejdet med, som der står op på den her, at omsorgstandpleje, det er noget, vi allerede, når vi ved, at borgerne bliver godkendt til plejebolig, så søger vi det hos os, fordi så er de bare på plejecenteret en lille smule på forkant med at få borgerne tilmeldt, og så kan man hurtigere komme i gang med det samarbejde, når borgerne flytter ind på plejecenteret. Ja, det var det, vi var arbejde. Tak, så vil vi gerne sætte et lille film på. Jeanette har lavet. Kan være, at lyden er lidt dårlig, men ellers skal I finde den på hjemmesiden, Kirsten. Den ligger i Oslo, så hvis der er det, men det ikke helt kan høres godt. I forbindelse med vores daglige tavlemøder, hvor vi sidder i tværfaglige teams, der har borgerens mundstatus og mundpleje også fået en meget større fokus end før. Når vi taler om borgeren, så bruger vi hjulet. Vi er blevet meget bedre til at få skrevet ind i borgerens besøgsplan, om borgeren selv børster sine tænder og passer sine tænder. Projekt Sund Mund har været en meget, meget lærerig proces, og den har været spændende at arbejde med. Det har været spændende for at være med i, og man har fået ret meget viden. Noget vigtigt for i forhold, men der er ikke rigtig meget nyt, der er kommet ind, og større bevidsthed omkring mundhygiejne. Og jeg synes bare, det har været et sjovt proces at være med helt fra starten af til nu. Og jeg vil også sige, at det her med at sætte større fokus på mundhygiejne og det med at tage aktiviteter, men også det måske at skabe et sprog omkring tandskam og på den måde. Hvordan bruger du erfaringer fra Sund Mund-indsatsen i dit arbejde i dag i forhold til borgerne? Ja, igen, der er bevidsthed om sådan at huske det fokusområde, og at man også har en løsning til, hvordan det gør vi så andet, der er en problematik, der borgerne har brug for at komme til at det også er blevet nemmere for plejepersonalet også til at blive videre, hvis der skal være behov for det, så man ikke opstår med der ikke kommer de her barrierer i forhold til at komme til tandlægen. Hvilke erkendelser og erfaringer har indsatsen med Sund Mund givet dig? Jeg synes, det har været en erkendelse af mund- og tandpleje er en overset faglig indsats på vores plejehjem. Fordi det at børste tænder, det er noget bare, man gør. Eller er det? Vi kunne se, at vores mund- og tandstatus var langt dårligere, end vi troede.
Så denne indsats kunne virkelig gøre en forskel, og med små faglige indsatser i hverdagen kunne vi virkelig se en forbedring. Jeg har fået medarbejderne til at forstå vigtigheden af at styrke tværfagligt samarbejde med vores omsorgstandpleje med gavn for vores beboere. Vi har fået mund- og tandpleje ind i vores daglige dokumentation som et særligt opmærksomhedspunkt. Vi når meget mere fagligt beskrivende i forhold til proceduren inde hos beboerne. Vi har fået tandplejestuderende i praktik, som kommer med den nyeste viden og produkter, som er inspirerende på undervisende personale. De tandplejestuderende får ligeledes viden om en målgruppe, som de ellers ikke ville møde naturligt i deres studietid. Vi er begyndt at anerkende plejernes udfordring med at tilbyde hundepleje til borgerne, fordi de nogle gange ikke vil tage imod hjælpen, eller mener, at de selv er gode nok til det. Og det gør vi ved at motivere borgerne, mens vi er ude på plejehjemmene, og faktisk også lave nogle aftaler imellem borgerne og tandplejen og plejepersonalet, at de meget gerne vil hjælpe, og at borgerne skal tage imod den hjælp, de får tilbudt, og ikke frasige sig det, når de står der om morgen og aften uden at vise til stede. På Frederiksberg har vi sat fokus på noget, der ofte bliver overset. En sund mund hele livet. At have en sund mund er ikke kun for de stærke og raske, men også for dem, der er ældre og syge. Vi troede, det var en enkel opgave at børste vores tænder, men vi har lært, at det kræver opmærksomhed, samarbejde og vilje til at ændre vaner. Ikke kun for borgeren, men også som medarbejdere. Undervejs i projektet har vi lært, at de små indsatser, som hjælp til tandbørstning, opmærksom på mundhygiejne og tidlig opsporing, kan bidrage til borgernes livskvalitet og forhindre sygdomme. Med projekt Sund Mund hele livet har vi styrket fællesskabet på tværs af enheder. Vi har delt vores viden, vi har skabt nye rutiner, der gør en forskel hver dag. Det der provokerende spørgsmål, og det tog os 4 år at lære at børste tænder på borgerne. Og som I kan se, så har vi haft mange erkendelser undervejs, der har måttet lære meget og gøre op med vores barriere og vores blinde vinkler. Og vi har måttet gøre op med at selvgjort, ikke altid velgjort, og rehabiliteringstilgangen og egenomsorgstilgangen. Så vi har lært en hel masse, og vi er nu klar til at brede det gode budskab ud. Og hvis ikke det var fordi, der var valg lige om lidt, så er jeg sikker på, at vi godt kunne få det her vand op og hænge på Rådhuset. Det kan jeg sige.
Tak fordi vi måtte komme forbi. Det er jo med en vis ærefrygt at stå i de her lokaler og tænke med dem, der er med her før os. Det var ikke det, vi skulle snakke om. Vi har jo været i gang, ligesom Frederiksberg, også, jeg tror det var i starten af 2020, at Esben kontaktede os og spurgte os, kunne I tænke jer at være med? Og det var vi jo selvfølgelig helt lige varme for at komme med. Så vi har været i gang igennem mange af de samme ting, som vi har lavet på Frederiksberg. Men jeg skal prøve at se, om vi kan sådan liste udenom nogle af de ting, de allerede har nævnt. Vi har været i gang i to biologenheder i hjemmepleje og på instans. I hjemmepleje og på hjemmepleje. Da vi Esben, er der blevet rundt på det slagsen her? Det er ikke... det er ikke det slideshow, jeg sendte til Esben, det her. Men jeg kan godt lave det udefra, fordi jeg har dem med her i håndformat. Det vi oplevede, da vi skulle ud og præsentere den her idé for medarbejderne første gang ude i vores hjemmepleje, det var en stor usikkerhed. Vi var nede, Linda og jeg, vi var nede og skulle pitche idéen i Lindas hjemmepleje om, at nu skulle vi i gang med det her projekt. Vi mødte masser af spørgsmål fra medarbejderne omkring den her usikkerhed. Jamen, hvordan børster man tænder på andre? Hvor hårdt skal man trykke? Hvor meget tandpasta skal man bruge? Skal man stå foran borgeren? Skal man stå bag ved borgeren? Så vi oplevede faktisk en stor usikkerhed hos medarbejderne omkring, hvordan man skal håndtere det her. Ja, det var vi, tror jeg, nok lidt overrasket over. Men noget af det her usikkerhed, det kommer fra det gap, som vi også har fundet ud af, er inde på uddannelsesinstitutionerne, hvor vi har oplevet, at medarbejdere, der er uddannet social- og sundhedshjælpere eller assistenter eller sygeplejersker, de har slet ikke haft uden at tandpleje som en del af deres undervisning. Det er jo temmelig overraskende, og nogen har det år, der er det måske været på en eftermiddag, og så er det måske lige været en eftermiddag, hvor de ikke har været der. Men vi oplevede i hvert fald, at de fleste af vores medarbejdere havde ikke fået noget undervisning i det her. Det vi så også oplevede, det var også det, vi skal høre lidt om senere, det her med tandskam. Det her med at børste tænder på et andet menneske i den grænse, der skal krydses. Vi oplevede det allertydeligst, når vi havde undervisning, når vi bad medarbejderne om at børste tænder på hinanden. Hvad tror I, vi sagde? Nej, det vil vi ikke. Og det var faktisk kun, der var i gang med Connie, som sidder deroppe fra hjemmetandplejen. En dag før en undervisningschance, så børstede den første tænder på mig. Og så var det meningen, at de andre skulle prøve efter. Der var ingen, der ville. Det måtte vi simpelthen ikke komme i nærheden af. De eneste, vi faktisk kunne få til at børste tænder på hinanden, det var vores elever og studerende, når vi lavede undervisning for det. Så det viser bare noget om, at der er en barriere med at stikke noget ind i munden på hinanden, men den samme barriere må jo også være fra borgernes side, som skal lægge mund til. I SMO-projektet var der nogle målsætninger, som på baggrund af interviews og registerforskning, ligesom ledte ud til. Og det var sådan nogle projektmålsætninger, som vi tænkte, det var dem, som vi blev enige om, det er dem, som skal være styrende for projektet. Det var blandt andet, at 90% af borgerne skal komme til tandlægen en gang om året. 80% af borgerne skal ikke have blødning, når vi screener dem. Og ved kendskab til tandproblemer, så skal man komme til tandlægen inden for 3 dage. Forskerne har fundet, at der var nogle af de her borgere, som måske kunne gå rundt i år,
jer et Rider-diagram. Det tror jeg, at jeg springer over. Men vi prøvede så at omsætte de her målsætninger til nogle konkrete handlinger. For eksempel, hvis nu alle borgerne skal komme til tandlæge en gang om året, så kræver det jo, at medarbejderne har noget viden omkring, hvor er de der tandlæger er omsorgstandpleje. Det kræver også, at borgerne har fået noget information om omsorgstandpleje. Og måske kræver det også, at vi i vores IT-system kan se, hvad det i det hele taget for en tandlæge, de har, og hvordan kommer de hen til tandpleje. Det er nogle af de ting, vi har prøvet at arbejde med og prøvet at få beskrevet i vores model. Så har vi haft gang i en hel masse forskellige afprøvninger. Og det tror jeg også, det tror jeg ikke, det vender jeg lige tilbage til. Men vi har på baggrund af et par års arbejde fået udviklet vores egen model for, hvordan arbejder vi med at få en god tandsundhed hos Greve Kommune. Det kræver 4 ting. Det ligger også lidt i forlængelse af det, vi fandt frem til på Frederiksberg, og det er måske ikke så overraskende. Men det kræver viden og kompetencer. Det kræver, at medarbejderne har et vist kendskab til mund-og-tandpleje. Vi gjorde det i vores pilotenheder, der har vi gennemført undervisning af alle vores medarbejdere, og vi gør nu også, at vi underviser alle elever og studerende, der kommer til Greve og skal være i praktik. Der har vi 4 hold om året, tror jeg, vi kan komme forbi og blive klædt på til det her. Det burde egentlig ikke være nødvendigt, men vi oplever stadig, at uddannelsesinstitutionerne ikke rigtig løfter den opgave. Altså, viden og kompetencer. Så kræver det også, at der er noget systematik omkring tandbørstningen. Og det første, det handler om at finde ud af, hvem har egentlig behov for hjælp til tandbørstning. Så vi har gjort det til en del af indflytningssamtalerne på plejecenteret, der har været med her, at man også lige spørger til det her ord, hvad med tandbørstning? Klarer du selv det? Det samme ude i hjemmeplejen, der har vi jo fået skrevet ind i vores døgnrytmeplan. Så det er jo naturligt, at når folk skal have hjælp til personlig hygiejne, så skal man også lige spørge ind til, hvad med tandbørstning? Klarer du selv det? Og så har vi også, som en del af den her systematik, for at lave det sådan, så man kan putte det på kørelisten. Vi oplevede, at vi prøvede at samle data på det, og vi kunne se, at nogen fik børstet til om morgenen, nogen fik børstet til om aftenen. Det var ikke alle, der fik børstet til om morgen og aften. Så vi prøvede at gøre det synligt. Så noget systematik omkring tandbørsten, og så gøre det synligt. Det tredje, vi så arbejdede med, det var den her tilbygning til tandlæge og til omsorgstandplejen. Det var ikke fordi det var så svært. Vi skulle bare have beskrevet, når borgerne flytter ind på plejecenter, skal det jo være naturligt at spørge, hvem er min tandlæge. Det var vi ikke på tidligere, så det var fint at få det systematik arbejdet i. Det sidste, man kan sige, vi skulle arbejde med, det var at reagere på ændringer. Når der kommer tandbødsbetændelse, når der er smerter. Og det har været en del af den undervisning, der har været både i Kolding fra hjemmetandpleje og også i vores omsorgstandpleje. Sådan så medarbejderne ved, hvornår skal vi tage fat i tandlægen. Det er lidt bedre ved det. Vi har også prøvet at kigge på data, fordi Esben havde jo artikler, de havde jo præsenteret nogle ting. Det der med 90% af borgerne skal komme til tandlægen hvert år. Prøv at forestille jer, at i en kommune, vi har 1600 borgere, der må tage hjælp af kommunen. Hvis vi skulle måle på, om vores borgere kommer til tandlægen en gang om året, det vil kræve rigtig mange ressourcer. Det vil også kræve mange ressourcer at
ikke har blødning, når man børster tænder. Så man kan sige, de der målsætninger, som projektet ligesom følte, den kunne vi kunne ikke tage dem, og så ud og måle på. Det var simpelthen det var for tungt administrativt, og det var for ressourcetungt i forhold til det. Og det er nogle gange det, man finder ud af projekter, man prøver at sidde der og kloge sig, men så kan vi gøre det, og så kan vi måle på det, det kunne være godt. Men jeg må bare sige her fra Blaves vedkommende, altså, vi kunne ikke efterkomme på måle på de her ting. Ja. Men vi kunne måle på nogle andre ting, og det gjorde vi så. Vi målte på, hvor mange fik hjælp til at børste tænder. I hjemmepleje som Lindas, da vi startede, der tror jeg, de havde 3 eller 4 borgere, der fik hjælp til tandbørstning. Og da vi, jeg tror, de havde 150 borgere til personlig pleje. Og personlig pleje, det kan også bare være i bad en gang om ugen. Da vi var et stykke hen, så var vi nået op fra de 3-4 borgere, der fik tandbørstning til nogle 20 borgere. Og det her nogle 20 borgere, det siger jo også, i en hjemmepleje, det er jo langt fra alle, der har brug for hjælp til tandbørstning. På plejecenter er det jo betydeligt flere selvfølgelig. Der er det jo faktisk i år, der er det de færreste, der har brug for det. Så prøvede vi også at måle på det her med tandblødning. Vi prøvede at lave sådan nogle kalender, så hver gang man havde en borger, så skulle man, der havde tandblødning, så skulle vi lige sætte et kryds. Det fandt vi faktisk ud af, det var meget godt lige i starten. Men de blev hurtigt så gode, at der slet ikke kom nogen krydser. De holdt op med at have tandblødning. Så det er ikke rigtig noget. Det er ikke sådan data, man kan tænke at sige, hvordan er det gået her. Men hvis man skal sige, det vi kan ikke decidere måle på det, men det der har rykket noget, det er jo, at denne her usikkerhed, vi oplevede medarbejderne havde i starten, den har vi ikke mere. Det, at man får givet dem det her grundlæggende undervisning, som børste på tænder, det er sådan en tandskål, og så det her tandpasta, og så kan man også bruge det her tandpasta og sådan noget. Det rykker utrolig meget. Så at få sat det i system sammen med de andre ting, så er jeg ret sikker på, at det har gjort en forskel for vores borgere. Jeg tror, det var det, jeg vil sige her fra den unge slides. Tak. Tusind tak til både Frederiksberg og Greve for at dele deres erfaringer. Det har været en fornøjelse at følge, ikke bare det, men i det hele taget gennem projektet. Så fantastisk. Nå, det som vi nåede til nu, det er en lille ting, som er forskernes perspektiv. Altså, hvad er det, vi ligesom har fundet ud af i det her projekt? Og altså, meget af det har ikke været noget, kan jeg sige. Men vi kan heldigvis supplere noget mere. Og det første, jeg vil gøre, det er at blære mig, fordi at jeg er typen, der blærer. Og det, der blærer med, det er alle de spændende ting, vi har produceret i det her projekt. Og hvis man gør på vores hjemmeside, så kan man finde det alle sammen. Men altså, blandt andet så har vi lavet 2 rapporter, den ene var sammen med Live. Her hvor vi simpelthen kortlagde tandpleje blandt ældre i Danmark. En super god rapport, som viser, hvem det er, der bruger tandpleje, og ikke bruger tandpleje. Og så havde jeg den rapport, og der var Jeanette så sød, at han puttede den ind i var det en mobiltelefon eller tablet, eller hvad der hørte. Så det er et godt, rigtig godt værktøj, man kan bruge og finde ud af, at det er det i, man har muligheder at rigtig godt gøre i, hvis man skal forbedre den udbredte sundhed hos ældre mennesker. Så det er 2 sådan ord, der vi er stolte af, og så er der lavet her 2, 4, 6, 7 forskellige film, hvor nogle gange har vi lavet selv, og nogle har Systemet i Danmark, som har sponsoreret noget af projektet her, været med til at lave de 2 her. Den her kommer vi til at se lige om lidt, og den her, vi så tidligere, som det har været
Det ligger på YouTube, og så er det også den her, hvor jeg selv er inde og snakke omkring noget tandskab og ulighed i siden. Og så har vi også med nogle podcasts, som man også kan høre inden fra hjemmesiden. Så det vil sige, det vi er stolte af, at vi har de her produkter, så har vi også en lille smule forskning. Klassisk forskning, fordi det er jo også vigtigt, men jeg synes faktisk, det var vigtigt at andet frem først, fordi jeg tror faktisk, det der har det største impact. Men så er der så meget. Men inden på hjemmesiden, der ligger alle vores artikler også. Der ligger blandt andet det her super spændende og meget omfattende artikel om tandskab, som Louise har skrevet. Og så den her, som er en lidt kortere udgave, hvor vi ligesom siger, at vi skal arbejde mere med tandskab, som er skrevet til det der tandlægeverdenen, men andre er også velkommen til at læse det. Så ud fra den rapport, som vi lavede med Vive, kom også en artikel omkring brugen af tandpleje blandt ældre, så det er sådan en helt registerstudie, vi skrev der. Så er der også lidt mere nogle flere følelser her, noget som Louise har kaldt dem som disgust. Er det også med? Sneller du også det? Lille smule kommer med, ja. Så løfter vi kigger fra, hvad det her er. Den som disgust. Og så er Christinas første artikel her omkring, hvordan kan man forudse tandproblemer hos ældre mennesker. Ja, det er der nogle gode indikatorer på. Og så er denne her, som er en artikel ude fra Gård, det er jeres artikel, som også har lidt med stueprojekter at gøre, og er en del af den afhandling, som Louise lige har holdt her for nogle år siden. Så det er hyggeligt, og der er forsvaret af den 12. 2025 sat på. Så hvis man har lyst til at komme ind og se det hele offentlige video. Tak for det. Meget det. Ja, jeg tænkte det der. Så det er nogle af de, og der kommer flere produkter, der senere har artikler, der kommer. Lene er i gang med at skrive artikler, også kommer lige straks. Så ja, Arne har glædet sig til. Så det tror jeg var min indledende ord. Så er det dig, tror jeg. Det tror jeg. Ja. Jamen, jeg styrer der. Jeg stiller mig herovre, så jeg kan læse nogle citater op for jer. Det er helt vildt at skulle stå og fortælle om tandskab, når I allerede ved så meget. Og det er sådan et begreb, der bare er rejst. Det er ret stort for os, at det er noget, der sådan, faktisk er blevet samlet op. Så tusind tak for det. Jeg skal fortælle lidt om feltarbejde, som jeg har lavet ude hos alle de steder, vi har hørt fra nu her. Vi startede helt tilbage i starten af projektet, hvor jeg var ude af interviewe pårørende, og så har vi jo fokusgrupper med plejere, alle forskellige professionelle mennesker, der har været ude i det her projekt. Og noget af det, der stod klart ved det, og jeg vil sige særligt, da jeg interviewede borgerne, det var at få den her pleje er enormt grænseoverskridende, og en ting er at skulle have hjælp til tandbørstning og skabe munden, men i virkeligheden også bare det at blive observeret og børste sine egne tænder, eller blive mindet om, at man skal børste sine tænder. Det kan også være utroligt grænseoverskridende. Så det her skambegreb, det var ligesom noget, der sådan, der egentlig kom sådan relativt tidligt ind på lystavlen hos os i det her projekt. Og det var tydeligt, at det er noget, der påvirker både først og fremmest borgerne, men faktisk også plejerne, det kommer jeg lidt på. Og det, der også har været tydeligt, det er, en ting er, at den her skam er der, og den er enormt behagelig, jeg tror, de fleste kan sætte sig ind i, den er behagelig. Men det er jo også oplevet, at det er en kæmpe stor barriere for, at den her pleje kan komme til at fungere. Og derfor så stod det også klart tidligt i projektet, at en af kerneopgaverne her faktisk har handlet om, hvordan adresserer følelser. Det var en overraskelse for mig, da vi ligesom kom frem til det, at det var den retning, det her projekt skulle ind. Det har selvfølgelig handlet om tænder og mundpleje, men det er faktisk næsten i så høj grad handlet om følelser. Og det har det gjort på baggrund af mange af de
starten havde jeg ikke sådan helt en følelse af, at jeg sådan fik hul på, hvad det egentlig var på spil her. Og så mødte jeg nogle mennesker, som så alligevel var meget eksplicite omkring, hvad det handler om. Der mødte jeg blandt andet Ulle, som jeg besøgte sammen med hjemmefra. Og hun fortalte mig, for hun havde noget ondt i sin mund, hun havde tandsmerter. Hun fortalte, at jeg fortjener de tænder, er aldrig blevet passet. Aldrig. Jeg ved det jo godt selv. Jeg er en synder. Hun havde fået børstet sine tænder, hun havde også rigtig godt i sodavand, så hun kaldte sig selv en synder. Jeg var ikke god nok, og det er totalt selvforskyldt. Og der var sådan indimellem det der med, at det var svært, hvis man få hul på den her samtale, så var der også de her meget eksplicite, meget selvbebrejdende udsagn i flere af de interviews, jeg ved. Og det er derfra, at meget af hele det her arbejde omkring tandskammen, som udspringer en anden af dem, som har været vigtig informant for hele det her arbejde. Det er Sten, som jeg mødte på plejecenteret. Og han havde faktisk, da jeg mødte ham, en fin protese, så jeg havde ikke tænkt, at der var noget på spil i tænderne lige sådan umiddelbart. Men han kunne fortælle, hvordan det virkelig havde været på spil, som han tidligere i hans liv. Der fortalte han, at tænderne var begyndt at falde ud, og jeg så lidt underligt ud uden det. Min søster sagde, at jeg så farlig ud. Så spurgte jeg, hvad han gjorde. Så sukkede han, og han holdt pause. Så sagde han, at jeg stoppede med at smile. Altså, man bliver synlig i sin måde at være sammen med andre på. I sin måde at være på, når man er sammen med andre, fordi man ikke vil smile. Og når man taler, begynder man ikke at åbne munden for meget sådan. Og så spørger jeg om det begrænsede hans måde at være sammen med andre på. Så siger han ja, og det gjorde det i 6-7 år for ham, før han så fik den her protese. Så ingen tvivl om, at den her tandskam har store følelsesmæssige og store sociale konsekvenser for rigtig mange mennesker. Da den indsigt, som ligesom var landet, så blev det så også tydeligt, at det jo havde betydning for, om man skal tage ja til det, og få hjælp til den her daglige pleje. Og der mødte jeg Elisabeth, som stod på et plejecenter, som faktisk var pensioneret tandplejer selv. Og hun sagde, nej, jeg vil da ikke have en plejer til at stå og se mig børste mine tænder. Det klarer jeg selv. Jeg bryder mig ikke om den form for overvågning under ingen omstændigheder i grænseoverskridende. Så jeg forstår godt, at det har været svært for mange plejere faktisk at få lov til igen både det med at hjælpe med at børste tænderne, men faktisk også bare initiere samtale i sig selv omkring det. Det kan være svært. Det er også Susanne, som sagde noget sådan, når omsorgstandplejen går på besøg, så plejer jeg at gå på busopstedet igen til hele ugen. Så ingen tvivl om, at der har været store barrierer for alle aspekter af den her tandpleje. Og nu løftede du lidt syrerisken for det her med dental disgust. Noget af det, der sådan senere hen i projektet kom bag på mig, det var at følelsesladet, det her faktisk også er for rigtig mange plejere, der står i den her situation, og rigtig gerne vil give god pleje, men føler sig helt klædt på til det. Og noget af det, som har været særligt svært at fortælle om, det er også, at det både følelsen af ikke helt at vide, der skal man egentlig kigge efter ikke helt af kompetencerne, og nogle gange også blive overvældet af, hvad synes det er det. Og der taler jeg blandt andet med plejer alle navne her af psykologer, her er anonymiseret. Og der taler jeg med en plejer, som er en pige, som sagde, at jeg bryder mig virkelig ikke om at sige det her. Men det er faktisk sjældent, at jeg udfører min pleje. Det her er jo længe før indsatserne og så videre blev sat i gang i starten. Det er for grænseoverskridende for borgerne, og egentlig også for mig. Jeg synes, det er svært at tale om, og jeg føler, at jeg har ret til det sådan her. Og derfor blev det også tydeligt for os, at den her tandskam, det ved vi også for sådan skamforskning i hele taget skam og alt muligt andet. Det har vi faktisk næsten opdaget sig lidt som regel andet. Og det var rigtig tydeligt, at det er faktisk også nogle ret svære følelser, der var på spil hos plejerne. Følelsen af ikke helt at kunne udføre sit arbejde så godt, som man egentlig vil. Og det er jo noget af det, som vi også kan høre, at der også er blevet taget hånd om i forhold til, så
Det var noget, som mange af dem efterspurgte, da jeg talte med. Blandt andet fra Liv, som sagde, at vi kunne blive bedre kendt på til det her. Det er en af de allersværeste opgaver. Og det er også noget af det, som er blevet tydeligt i projektet her, hvor det er gået fra noget banalt, det gør vi alle sammen til faktisk en svær faglig opgave at stå for. Vi mangler et arbejdsfællesskab omkring det, så vi kan hjælpe hinanden, når det er svært. Jeg tror, mange af os sidder og putter lidt med de samme tanker. Jeg tror, noget af det, der er kommet ud af det her projekt, det er også, at vi faktisk er lykkedes med at skabe sådan en samtale. Det var tydeligt for mig, da jeg talte med plejerne, at der var alle de her følelser på spil, men det var også noget, som de sad og puttede lidt med og skammede sig lidt over at have det sådan, så det der med at få lidt bredt ud af den samtale om, det er svært, det er vigtigt, fordi det gør, at man så kan hjælpe hinanden. Og det er noget af det, vi så har oplevet sådan undervejs i de læringsseminarer, vi har holdt og så videre, at de her følelser her, de er gået fra at være meget private, og noget, man har holdt for sig selv, til så er det sådan mere fælles anliggende. Og der var jo blandt andet fra Lise, efter vi havde tænkt så meget om tandskam, det er noget, vi har haft oppe på vores læringsseminarer, de små workshops, vi har holdt undervejs og så videre, som sagde, at det er præcis det her, det kæmper med hver eneste dag, og det er rart at få sat ord på, hvilken slags opgave vi egentlig står for. Det er nyttesløst at tænke på tandbørstning som en let opgave, man bare kan gøre i forbifarten. Det er en menneskelig plejeopgave. Det kræver faglighed og gribe det andet på en måde, der gør det muligt for os at løse. Og jeg synes, det er noget af det, der har været meget tydeligt her i dag, også med alle opgaver fra jer hos kommunerne, at der faktisk, altså det er den her at få det gjort til en faglig opgave, og noget af det, der er læring for det her proces, hele det her projekt her. Så har vi hørt fra nogle af de omsorgstandplejer, der også ligesom har talt omkring hele det her samarbejde. Hvorfor det er egentlig, at det ikke er blevet gjort. Der var en, der sagde til mig, at jeg har undret mig over, hvorfor mundpleje ikke er blevet gjort ordentligt igennem mange år. Jeg mener, om det har provokeret mig til at starte med igen. Jeg troede bare, at jeg var ligeglad, men nu forstår jeg faktisk bedre, hvorfor det ikke er gjort. Jeg synes også, det er gået igen i jeres oplæg hos kommunerne, at vi har netop faktisk kommet et bedre samarbejde på tværs af ældreplejen og omsorgstandplejen. Og der tror jeg, at hele den her snak omkring følelser og tandskam har været ude til at skabe det. Og så igen, det er med, hvor skønt det er også for os som forskere, at faktisk er blevet grebet. Det er også noget af det, vi har oplevet. For eksempel en leder her, der har sagt, at det er blevet tydeligt, at der ligger en stor ledelsesopgave i at prioritere det her. Vores lokale ledere skal vide, at de skal tage tiden i det, der er svært, for så bliver det meget lettere for den enkelte medarbejder at rejse sig til personalemøde og sige, når der er noget, der er svært, og bliver hjælp. Så jeg tror, på den afslutning vil jeg sige tusind tak for, at I faktisk har taget de her ret prekære, ret svære forskningsmæssige fund fra alle vores interviews, og det var egentlig nogle lidt svære fund at komme med. Det er lidt konkret at sige, at det er følelser, der er barrierer, men det er noget, der er blevet taget op. Så tusind tak. Men altså, min rejse igennem det her sådan projekt, den startede med, at jeg har været ude og lavet en masse kliniske undersøgelser og en masse spørgeskemaer på de her forskellige enheder, der har været med i projektet. Og jeg var ude ved 217 borgere, blev det til, hvor jeg var ude på at kortlægge det overhovedet forhold hos de her ældre mennesker, fordi vi skulle som sagt med at se, er der et problem i det her? Og det fandt jeg bestemt af dig. Der er cirka 22% som ikke har været til tandlæge inden for de seneste 5 år. Og så yderligere 11%, som kun har været til tandlæge
2 gange i løbet af de seneste 5 år. Så det vil sige, at der var en tredjedel af de ældre, jeg nåede hos, som havde meget ringe tilknytning til tandpleje af det hele taget, og kun kom ind, når der var noget akut. Så så jeg en masse sygdomme, under 50%, moderat eller svær tandkødsbetændelse. Der var en masse huller, der var paradentose, cirka 40% havde jo paradentose-problemer, og kun cirka en fjerdedel havde en tilstrækkelig mundhygiejne. Så der var bestemt nogle tandproblemer, som der skulle løses. Så var der også mere problemer i forhold til de borgers livskvalitet. 23% berettede, at de havde svært ved at spise deres mad, og det var ikke bare flæskesvær og gulerødder, sådan en helt almindelig mad, at det faktisk problemer med. 15% deromkring havde problemer med at smile og flove over deres tænder, som Louise lige har sagt. 12% sagde, at deres humør var påvirket, og cirka 44% sagde, at deres livskvalitet var påvirket i større eller mindre grad på grund af deres mundproblemer. Og det var sådan noget alt fra problemer med hygiejne, problemer med påvirket tale eller kosmetiske problemer, og så helt til en mere helt social isolation. Ellers har jeg fokuseret meget på plejepersonale. De barrierer, de har været op imod i forhold til at lave undpleje. Og før i forhold til projektet, det nye projektstart, der har vi kigget på de udfordringer, som personale har været op imod i forhold til at optage det daglige undpleje. For altså man kan sige, hvorfor er det så svært? Hvorfor er det ikke bare ligesom en anden plejeopgave inden her undpleje? Og de barrierer har vi delt op i sådan 4 hovedgrupper. Den vil støtte på ud fra en masse interviews personale. Og en af de store problemer har været dokumentation, hvor skriver man noget til dig. Personalet har sagt, at det er meget ulogisk for dem, hvor det er, at det skal stå under, når man skriver om til dig. Og det er selvfølgelig ikke en vanskelig vidensdeling, i og med, at det er svært at kommunikere med de forskellige vagtlag. Der er også problemer med eksterne samarbejdspartnere i forhold til, at systemerne ikke taler sammen. Og så er der også det her prioriteringsspørgsmål, som de dilemmaer, som personalet har stået i og med, at altså, hvor har tænderne deres plads i forhold til andre ting. Det er jo bare en del af den personlige pleje. Men samtidig så er der også hensyn til borgernes selvbestemmelsesret, som skal vægtes. Der er et spørgsmål om den hjælp til selvhjælp, som man arbejder meget med i plejesektoren. Og så er der også den der med, at man skal ikke presse borgeren, hvis de siger nej, fordi det er også meget vigtigt, den her relation til borgeren, som man også skal tage hensyn til. Der er en masse dilemmaer i det. Så er der noget at kritisere følelser, som vi har hørt fra Louise. Og så er der også den viden og manglende uddannelse, som vi har hørt fra de 2 kommuner, hvor der ikke er ret meget undervisning i tand- og undpleje på sosu-uddannelserne, og der er heller ikke noget systematisk efteruddannelse i det, så det er det, jeg tager rigtig meget fat på i kommunerne. Og så er der også gået ind og set på, hvad der så sket i løbet af den her smugperiode, hvor personalet har arbejdet med det, og de her tal, det er for personalet, som har været med i de her indsatser ud af deres enheder i mindst 3 måneder, så de har nået at få det lidt ud og i gang. Og vi kan jo se, at der er virkelig sket noget på medarbejdersiden. Det personalet fortæller, det er, at de taler meget mere om tænderne i deres dagligdag. De ved mere om tænder, mere bedre klædt på til opgaverne, og de er mere bevidste om tænder i deres daglige arbejde. Også de fleste siger, at de føler, at de har en meget mere professionel tilgang til det der med at udføre undpleje. Det er ikke meget, som I før ved sit eget projekt, at man gør, som man gør på sig selv eller på sine børn. Nu er det mere sådan der en større faglighed på det her område i hele taget. Der er så nogle andre ting, der er knap så stor ændringer i samfundet, og det er sådan noget med at dokumentere og udføre undplejen. Men det afhænger også meget af de borgere, man skal varetage, og de behov, de borgere, vi har. Og så er det samarbejde med tandplejen, som også er en gang med en proces, der er forstået på kommunerne. Og det afhænger også af, hvilken vagtlæge vi taler med, hvor meget kontakt det har med hos tandplejen.
Men overordnet set, så fortæller personalet om, at de oplever de store forbedringer. Og det, de siger, som sådan er det, ligesom de vigtigste ting, de vil være på, det er, at de siger, at det er synligheden. Som de siger, de har fået det på deres kørelister og døgnrytmeplaner, og det, at de kommer ind og ser, at der er en opgave, der er, hvordan det skal udføres, hvor tingene er, jamen det er noget, der er med til at styrke dem, det er med til at få dem til at huske grundlejen. Og så siger de, at de taler meget mere om det, og det er både til deres møder, men det er også kollegaer indimellem, kan du ikke hjælpe mig, har du et godt råd? Så det er også noget, som de mener, at det er noget af det vigtigste, de har fået ud af projektet her. Og så endelig så den viden, der er i forhold til at både at børste tænder, men også for eksempel, hvor vigtigt det er at være opmærksom på bivirkninger af medicin eller konsekvenser af dårlig lungehygiejne i det hele taget. Så det er de ting, som personalet siger, at det har været deres vigtigste, det er det vigtigste, de har fået ud af det her projekt. Jeg har fået lov til at binde en sløjfe på de her præsentationer, inden vi går videre i programmet. Og det vil jeg gøre virkelig kort, fordi jeg har taget film med. Og filmen er faktisk et ret stærkt symbol på en stor del af det her projekt, nemlig hele det her samarbejde, som projektet har været bundet op på. Det her projekt har ikke kunnet lade sig gøre uden det her fortsat fokus på at arbejde med og forhandlinger omkring og tilpasninger til det at samarbejde mellem forskning og praksis. Det har været et kerneprincip og en kerneværdi i projektet, at det har været et samarbejdende projekt, hvor vi alle har lært af hinanden. Og det er fuldstændig afgørende for at levere den her type af forskning, vi også selv forsker i det her, at vi har kunnet lære af praksis. Så noget af det, vi blandt andet som forskere har lært, det er jo noget omkring de konkrete samarbejder, der er i kommunerne, hvad det er for nogle typer fagligheder, der er involveret i det her, hvad det er for en kyndighed og en viden og et engagement, der ligger i den her praksis, men også om vanskeligheder ved at aktivere det, ved at formulere omkring det, og ved at igangsætte det som en form for systematik. Og det er nogle af de ting, som vi har fået ud af at være i det her samarbejde, og vi synes faktisk, at vi er blevet ret gode til samarbejdet. Og der findes mange modeller, og det er det nye sort, at lave samskabelse og co-creation og partnerskaber osv. Og der findes mange modeller for det, og dem har vi også brugt og trukket på. Men vi har også bare måttet erfare, at modeller er én ting, og så er det konkret at udføre noget andet. Og i projektets absolut bedste ånd, så har vi samarbejdet med kommunerne, med Tommy og med Merete, så har vi lavet en film om alt det omkring samskabelse, eller måske ikke alt sammen, for det var kun 3 minutter, men rigtig mange af de ting omkring samskabelse, som ikke står i modellerne, der netop handler om kommunikation, så kan man sige, det fortsatte ad hoc-samarbejde, tilpasninger til hinanden, åbenhed, der gør man, når man rammer ind i nogle konflikter og nogle svære ting. Fordi det lyder som, det har været et fuldstændig magisk projekt at være en del af, og det er foregået virkelig godt samarbejde. Men det har blandt andet også gjort, fordi vi har kunnet håndtere de udfordringer og konflikter, der har været undervejs. Og det har vi kunnet tage i fællesskab med stor tillid til hinanden. Og det er faktisk endnu en afgørende lære omkring det her. Så den her film, som vi får sat på nu, er lige blevet færdig, og er kommet ud og ligge på vores hjemmeside. Og tusind tak for samarbejdet omkring det. Samskabelse kan skabe stor værdi og varig positiv forandring, hvilket gør det til en populær samarbejdsform mellem kommunal praksis og forskere. Der findes mange gode modeller for samskabelse, men når projekterne først går i gang, bliver det sjældent fuldt til punkt og prikke.
Vilkår og uforudsete situationer kræver ofte fleksibilitet og tilpasning undervejs. Denne film handler om samskabelsen mellem kommunal praksis og forskning. Den viser, hvordan man kan håndtere de udfordringer og muligheder, der opstår, når forskellige parter arbejder sammen. Erfaringerne stammer fra projektet Sund Mund hele livet, hvor Frederiksberg og Greve Kommune sammen med forskere fra Københavns Universitet har udviklet og testet indsatser for at forbedre ældres orale sundhed. I samskabelsesprojekter bringer parterne forskellige perspektiver, mål, sprog og ressourcer med sig, både internt og på tværs af projektpartnerne. Disse forskelle er et vilkår. Det er derfor nødvendigt for samskabelsesprocessen, at man anerkender, respekterer og er nysgerrig på hinandens forskellige positioner, for at alle parters potentiale kan komme optimalt i spil. Udfordringer opstår ofte, når forskerne, som typisk initierer projekterne, har en anden prioritering i praksis. I praksis kan ledelse og medarbejdere engagere sig forskelligt, hvilket kan skabe skævhed. Intern kommunikation kan være en udfordring, og usikkerhed om ansvar kan føre til frustration. Det kan også ske, at nøglepersoner forlader projektet, eller at ressourcer forsvinder. Omvendt kan nye muligheder og ressourcer dukke op. Når kommunen tager ejerskab, kan medarbejdere eller ledere iværksætte tiltag uden forskernes involvering. Selvom det ikke kan bryde med projektets oprindelige planer, er det ofte et positivt tegn, et resultat af samskabelsens styrke. Det vigtige er, at parterne møder uforudsete situationer med åbenhed og fleksibilitet. Et succesfuldt samarbejde kræver dialog og forventningsafstemning. På den ene side skal forskerne anerkende praksisekspertisen og de omskiftelige vilkår i kommunernes hverdag. På den anden side skal kommunerne forstå, at forskningen kræver struktur og tid. Selv når man lykkes med at skabe gode relationer og fælles forståelse, vil det uforudsete stadig være et vilkår. Særligt de forandringer, samskabelsesprocessen skaber, kan føre til uforudsete situationer. Der er derfor behov for, at parterne sørger for løbende forventningsafstemning, dialog og ærlighed, for at de sammen kan styre projektet. Gode råd. Skab kendskab til hinanden og vedligeholde det gennem hele projektet. Nedsæt en styregruppe med klare mandater. Anerkend forskelligheder og vær nysgerrig, især ved uenigheder. Reager hurtigt og tillidsfuldt på problemer. Hold en åben kommunikationskanal. Fejr processen undervejs. Samskabelse kræver ofte en lang indsats. Filmen bygger på erfaringer fra projektet Sund Mund hele livet. Læs mere og kontakt os via hjemmesiden. Vi har haft noget fejring undervejs. Nu er projektet ved at være slut, så det her i dag er jo den helt store slutfejring af det. Og til ligesom at starte den sidste del op, så går Esben tilbage. Tak skal du have, Astrid, og tak til nu, at det faglige program vil være en surt i næsten. Kan man fornemme, at jeg har haft mange indsigter af det her projekt? Rigtig mange indsigter. Og der er godt så at sige, at blæst bag over det. Men heldigvis har vi det jo på hjemmesiden, så man kan gå ind og finde det her. Og nu kan jeg tænke, altså noget af det, vi er virkelig stolte af, det er den afbygning, vi har haft. At vi har været i kontakt med 6 mange mennesker omkring det her projekt. Og vi har også haft det fora. Det var ikke sådan noget med at sige, men det er noget, der ikke vil vise åbne overfor. Og vi er blevet at sige, at det er afslutning. Det er afslutning. Det er det jo ikke. Vi er jo bare i starten. Det er i gang nu, men det er jo bare i starten. Når de sagde, at det er sommeren 21, vi skal ikke hjem. Vi skal videre. Så det håber jeg faktisk lidt på, at det ikke bare slutter her, det er noget, vi skal arbejde med. Inden vi går ned og fejrer det sådan for alvor, så har Camilla Fabricius kommet forbi, og vi vil gerne sige på omkring, hvordan ser man på hele det her område fra borgen, så at sige. Så sidder jeg ikke sådan nede af Folketinget, så hvis vi kommer ned og siger.
Tusind tak, Esben. Og i en politisk virksomhed, der er det sådan, at man lige får skubbet en forhandling ind med det hele, så jeg har ikke noget at høre alle opgaver. Men det jeg kan sige er, at når I beskriver, at forskning og praksis går hånd i hånd og I lærer hinanden, altså så er det jo totalt sød musik i regeringen, som I hører. Det er noget af det, som vi virkelig gerne vil have, fordi forskning kan være vældig godt, men altså hvis ikke det kommer ud og lærer i praksis, altså så forsvinder det jo et eller andet sted i intetheden. Og noget af det, vi faktisk også har haft brug for, det er jo, at vi forsker i, hvordan helt almindelige mennesker oplever hverdagen, og vi løser helt almindelige menneskers udfordringer. Og når I præsenterer og arbejder med ældre borgere og deres mundsundhed, så er det jo fordi, at det er betydningsfuldt for de mennesker, det handler om. Det er også betydningsfuldt for de medarbejdere, fordi det giver udfordringer ude på plejehjem og ældreboliger, når man har borgere, der virker diffuse eller er udadreagerende, og det viser sig, det er virkelig, at der er nogle ting, der kan tage over hensyn til. Jeg kan sige, at vi har afsat endnu flere midler i det her samspil, fordi vi faktisk kan se, at det virker, og fordi vi også har et ønske om at skubbe til, at vi får mere forskning i den her type af forskning. Det vil sige i sociale problemstillinger, i ældre medborgere, i folk, som har brug for en ekstra indsats. Det har faktisk været ret svært at nå lære. Det er ikke helt... Altså det har længe været nemt at skaffe forskningsmidler til noget nørdet, noget livkøb inde på kræftområdet. Men at forske i ældre menneskers mundhygiejne, eller i det hele taget forske til mundhygiejne. Jeg kan jo næsten sådan tænke, at vi godt kunne lave en parallel ude på bostederne, fordi det er faktisk noget af det, vi har talt om i socialudvalget, det er, at vi kan se en kangdang på akkurat samme udfordringer, som det, vi står med. Man står med ældreplejen, med borgere, som siger nej, selvom personalet godt ved, at det skulle vi helst have tid til, så hvordan gør vi? Og derfor bliver jeg glæder mig også til at gå endnu mere ned i det, og finde ud af, hvad er det, vi egentlig har fundet ud af. Hvad er det også, vi skal understøtte sammen med arbejdsmarkedets parter? Fordi vi har jo brug for, at KL og fagforeningerne kan finde den tid, som personalet virkelig har brug for at gøre det, vi har fundet ud af. Fordi ellers så bliver det bare noget forskning, som igen bare lever et andet sted. Så vi har brug for, at det, I har fundet ud af, at vi faktisk får det implementeret, og det bliver en del af verden. Der bliver jeg også nysgerrig at sige, at der er virkelig systemer, hvor det her med munden i virkeligheden ikke er et sted, hvor man kan gå ind og kigge af og har et sprog for det. Ja, så tror jeg, det er godt. Hvordan er det så, når man har hjemløse, som går på gaden, når man skal have afsyn først, hvis ikke man overhovedet kan finde ud af at komme ind og have en relation til dem, fordi man hele tiden har pine og andet. Jeg ved også, at med ældreplejen, så er der jo også noget i forhold til, om man i virkeligheden har depressioner af andet. Vi kan se, at der er ældre medborgere. Der er en af pengene, hvor det her med hvordan man trives. Men spørgsmålet var i virkeligheden også, at vi skal kigge på, at når vi ser, at ældre, de faktisk går meget, meget bedre i gang med det. Altså lige at være i godt humør. Så hvis det hænger sammen, det bliver jeg i hvert fald nysgerrig på her. Fordi vi ved, at tænder og mundhygiejne i den grad er noget, der er forbundet. Så jeg vil bare sige tak for, at I overhovedet har taget rolle. Tak til jer, der har undersøgt, og tak til jer, der har stået ude i praksis og ladet de der nørder komme ind til jer. Altså det er jo bare, jeg er uddannet skolelærer på socialskoleområdet. Jeg synes godt nok, den der PVR, vi havde lige lavet mange projekter ude på mit. Så jeg sad og blev enormt glad over den her, at vi ligesom skal have en klar mandat. Og det tænker jeg også på mig selv. Er vi tydelige nok, når vi bliver klare mandater, der er der også noget, hvor vi kan kigge på. Så jeg synes også, det er jo meget konkret. Så bliv ved med det. Det er det, der rykker hverdagen for de borgere, vi er her for. Det er det, der giver medarbejdertrivsel, når vi ved, at man har en høj kvalitets daglige virke. Og det her er et sted, hvor medarbejdere har brug for at have en langt større oplevelse af at lykkes. Så tusind tak for at lave indsatsen.
Anne, kom du ned? Ja, Anne er kurator herinde, og med udstillingen til dig. Så du får lov til at lige og fortælle lidt. Hej, altså, det er mig, der har fået lov til at sparke festen i gang. Lige med, der er reception, og inden I skal ned og stå og drikke vin og give high five til listen, så synes jeg helt sikkert, at I skal komme ned og se vores tandudstilling. Fordi det jeg er fuldstændig enig. Vi skal fejre forskningsafslutninger meget mere og gerne herinde. Men det er ikke helt tilfældigt, at vi i dag fejrer sund og hele livet herinde. Fordi vi har jo netop en tandudstilling, som jeg har været kurator på, men faktisk så er museet her også en de facto Danmarks og tandlægehistoriemuseum. Vi har en fantastisk samling op på anden sal, som vi gerne vil invitere jer op og se. Og så var det faktisk præcis i det her rum, at tandlægerne skulle tage deres eksamen, før vi havde en tandlægeskole i Danmark. De stod herinde og aflagde eksamen. Så på alle mulige måder giver det god mening at fejre det herinde. Og så har jeg et lille godt eksempel på, hvordan bolden bliver videre. Fordi jeg er blevet en tandtørre, som I kan se. Her i det her projekt, så er jeg jo kommet med på holdet, og jeg synes, at tænder er et fuldstændig fantastisk emne. Og det vil vi måske også få se ved udstillingen lige om lidt. Men jeg har også kommet med et andet projekt, som vi støttede i Helsefonden, som handler om at lave undervisning til sosu-skoler. Og fordi jeg er blevet smittet af det her, så har jeg selvfølgelig sørget for, at i det element, der handler om ulighed og sundhed, det er selvfølgelig mennesker. Så er der også, der bliver videre over det hele verden, og det er lige før vi også på museum er blevet samarbejdspartner i en eller anden forstand i dag. Så skål og tillykke, og så håber jeg, at vi ses nede i udstillingen, hvor vi tager små ture op på løbet. Og man kan godt både nå at skåle og high five og se udstillingen. Tak for det, Anne. Så jeg tror, vi slutter her. Tusind tak til jer, der er her i dag, og også tusind tak til alle dem, og især de mange borgere, som stillede op til Anne Christina, som også og som stod i kø til Louise for at få lavet til hus. Dem skal vi huske, og det er det, vi tænker på. Så tak for nu, og så er der reception. Jeg følger os. Vi følger med.